Det skal stå der. Antons første fisketur. Ja, hvorfor er det? Og her sidder så mentoren. Kim, hvad er det her for noget? Det er sådan noget. Hvad er det for noget? Det er biofisher. Langtidsholdbar. Nå, det er sådan noget, man tager på i stedet for orm. Ja. Ja, det er, hvis man ikke kan finde ud af at grave sandorm. Så nej, lad lige mig. Nej, Pia, du kan ikke finde ud af det der. Det kan være, at Kim vil låne den med til Alaska. Ja. Tror du ikke, det er lige? Hvor har du købt den egentlig hen? Perfekt. Er der 2 fiskestænger? Ja, der er sgu da. Hey, Pia, har du rodet med det her? Kan du ikke bare skære det af? Der fangede en masse skaller. Spillefilm. Ja. Hvis den bliver over 90 minutter, så bliver den kedelig. Det bliver den. Jeg sætter nogle andre, der skal fiske. Denne gang var det vist rigtigt. Nå, nu har de ham fri.